Det er med vemod, jeg har talt til jer i dag. Det er sidste gang. Det har været en tung beslutning. Men I er mig alt for dyrebare til, jeg kunne undlade at træffe den. Den tid, jeg har krav på, jeg giver jer, den er i stigende grad blevet brugt til at forfølge mit andet kald som digter. Derfor har jeg, inden vi mødtes her i dag, sendt min afskedsbegæring til biskoppen i Ribe. I morgen rejser jeg til Paris. Jeg skal nå toget i Ulfborg om en time. Det kan vi prøve. Kai! Jo, tak, Lise. God rejse! Har du set efter post i dag? Det er jo ikke sikkert, at toget er forsinket, Kai. Og efter din beundrer, Lise. Hvem er den? Så er det klar. Farvel. Vent, anden! Nå, må jeg over. Jeg husker ikke det der med at passe godt på mor, ikke? Ja. Godt. Jeg lovede din mor den. Nå, det er lykkelig. Du vil aldrig have tilgivet mig. Så kører vi. Da jeg i går forberedte mig, for Guds ansigt til denne gudstjeneste, fik jeg det sådan, at jeg vidste, at jeg ikke kunne gå for alteret eller på prædikestolen i dag. En dyb sorg og smerte har opfyldt mit sind. I den senere tid er der begyndt at gå skred i det gode nationale sammenhold i vores sogn. Danmark er i krig med Tyskland. Indtil 29. august kunne vi sige, at vores stilling var uklar. Det er den ikke mere. Når en dansker nu godvilligt hjælper tyskerne, er det altså landsforræderisk færd. Jeg står ikke her for at prædike had mod nogen. Det er mig plads umuligt. Men derfor bliver det aldrig kristen gerning at hjælpe tyskerne med at bygge forsvarsværker mod englænderne, for at vort eget land så længe som muligt kan holdes i trældom og underkuelse. På 20. årsdagen, for at jeg første gang besteg prædikestolen der, står jeg nu her. Jeg havde ikke tænkt mig, at jubilæet skulle fejres på den måde. 20 år. Mange. Mange minder myldrer frem. Og en stor tak skylder jeg jer for trofasthed og overbærenhed med mig. Der har så helt og holdent mit eget sind, og jeg er så forskellig fra jer herovre. Det smerer og smerter det mig, hvad der er sket i disse dage. Thank you.
Ulfborg 3A. Ja, hallo? Hvem er de? Stud til Ole, John Sørensen. Må jeg komme og tale med dem i aften, Pastor Munk? Nej, jeg kender dem ikke. Farvel. Hvem var det? Ikke nogen. Stod til Ole John Sørensen. Er det præstesønnen fra Hel? Kom. Prøv nu, at vi kan få lidt ned. Prøv nu. Hvis der er nogen, der har kæmpet imod den spiritusbevillingssag, herr landsretssagfører, så er det da mig. Er tysker er her. Vi ses i retten, herr landsretssagfører. Hvor er Munk? På sit arbejdsværelse. Jeg kommer snart tilbage. Man plejer at arbejde deroppe. Kein Schwarz mehr. Så ved jeg ikke, hvor han er. Pastor Munk, kriminalpoliti. Nå, ser de nu sådan ud? Jeg må bede dem følge med. Jeg får vel brug for lidt tøj og toiletsager. Machen Sie schnell. Heraus. Stol på Gud. Thank you.
Kajmung blev derefter ført bort i en bil. I morges er han fundet liggende dræbt i en plantage ved Silkeborg Bakker. Han var blevet aflivet ved revolverskud. Politiet har konstateret, at de fire personer, der har afhentet Kajmung i hans hjem, ikke er tilhører loven.